Og velkommen til jer. Nu har jeg ikke fået mindre end 3 styks verdensmestre ind i studiet. Tillykke med det. Tak, tak. Laura, Peter og Karoline. Og det, som I er verdensmestre i, det er det, der hedder juniorformationsholdet i hiphop. Er det rigtigt? Ja. Og det er ikke så lang tid siden, der slæbte de simpelthen verdensmestertitel med hjem til Danmark. Hvordan er det at være verdensmester? Det er helt ubeskriveligt. Man kan slet ikke forstå det. Men er I stolte, eller hvad? Meget. Man kan jo ikke komme højere nu. Det er jo det bedste, man... Ja. Man kan ikke. Kan I huske, hvordan I havde det i maven, lige inden I skulle ind på scenen? Vi var spændte og sådan opsat på at gøre det godt. Nu har vi arbejdet helt år på det, så det skulle være nu. Der er noget med, at I har sådan en helt bestemt måde at få kampgejsten frem i jer. Hvordan er det, I gør? Jamen, altså... Håber og grejer hinanden op og sådan. Står og skriger lidt og sådan. Ja. Hvad skriger I? Forskellige ting, som hvad vores danseskoles navn er, og navne på vores trænere og sådan lidt. Det er lidt forskelligt. Vi står bare og råber og skriger sådan. Hvad er det, der kommer ud? Ja. Og så er man bare fuldstændig klar til at gå ind på scenen og give den 100%, eller hvad? Ja. Så skal vi næsten lige prøve at se, hvordan det ser ud, når I giver den 100% sammen med de, ja i alt, 24. Det var desværre ikke plads til her sofaen, så det bliver lige 3. Men lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, når I alle 24 er på scenen. Team Drinking Denmark! Check it out. Det må være fantastisk at kunne alt det. Ja. Hvordan er det at se sig selv der? Hvor suget man havde dernede sådan. Kunne I se jer selv? Ja. Jeg kunne ikke genkende jer, fordi I ligner jo hinanden der. Samme tøj og det hele. Stilen. Jeg ved, at der gik det som smurt. Det gik præcis som det skulle. Men der er jo noget med, at I skal igennem en første runde, en kvart semifinal og så finalen, vi så. Første runde, der gik det lidt galt. Ja. Hvad var det, der skete? Musikken, den stoppede lige pludselig. Midt i nummeret? Ja. 25 sekunder før slut. Så gik musikken bare, og så begyndte
tankerne i hovedet, om man skulle stoppe, eller man skulle danse videre. Ja. Men så begyndte publikum heldigvis at råbe og tælle, og så dansede vi videre. For os, der er 8 takter. Ja. Og så dansede vi videre. Og det var I alle sammen enige om? Der var ikke nogen, der stod tilbage? Nej, man begyndte bare at danse. Ja. Og hvordan var det lige der, hvor musikken den stopper? Man tænkte bare... Ja, man tænkte, hvad sker der her? Og man kunne slet ikke... Det var helt underligt. Alle stod og kiggede på hinanden sådan... Hvad gør vi? Og så kunne man bare høre publikum og folk ude på siden, der talte tysk og sådan alt muligt. Alle støttede sådan op om, at... Det var sjovt. Og det betød jo altså så, at I gik videre og endte i finalen, og man kan se, at I har fuldstændig styr på det. Hvordan er I blevet så dygtige? Træning. Ja, træning og træning. Meget træning. Ja, gejst. Og så at lære teknikkerne, og så prøve at huske det så godt, man kan. Ja, en viljestyrke. Ja. Ja. Vi har jo faktisk også nogle billeder fra jeres træning. Vi kan lige prøve at se, hvordan det foregår. Ja. Det her er ikke, der laver række, den her. Bum, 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 bum. En bule ud, så fortsætter den herude. Prøv lige en gang til. Pas lige på den her, at den ikke gør skævt. I sagde selv før, træning, træning, træning. Til sidst så sidder den i skabet, og så kan man finde ud af det. Men jeg talte med jer forleden dag i telefonen, og I var ret enige om, det er bare sjovt det her. Ja. Hvorfor er det sjovt, selvom der er så meget træning? Fordi at man gør det, man kan lide, og vi har gjort det alle sammen så mange år. Og sådan. Ja, det er bare blevet en del af vores liv. Ja. Hvad gør det sjovt for dig, Peter? Det gør sjovt, fordi at man kan lytte til musikken på en masse forskellige måder, og så bliver man reddet med, og så kan man nærmest ikke stå stille, og så får man lyst til at danse. Ja. Hvad med dig, Karoline? Nå, det er bare... Ja, det er også en, altså, lidt en fordel måske også, når man er på diskotek, og sådan, når man kan lytte til musikken, og man kan takterne, og sådan, altså man kan bevæge sig også motorisk, og sådan... Det danser måske lidt bedre end de andre, når det er i byen. Ja. Og så er der også noget med, at I har et helt specielt sammenhold på holdet. Det nævnte I også alle sammen med telefonen. Hvad er det for et sammenhold, der er for jer 24? Vi er bare så tætte. Sådan altså. Vi har det rigtig sjovt sammen, og har et godt socialt alle sammen. Og sådan. Og vi er privat og sådan. Ja, præcis. Ses uden for dansen. Ja. Så hvor meget tid bruger I på dans? Rigtig meget. Ja, rigtig meget. Jeg ved, du er også hjælpetræner for nogle af de mindre. Yep. 6, 8 og 10-årige. Præcis. Sådan noget lignende. Nogle af de begynderne. Og I to, I er jo simpelthen så dygtige, at I også har været med til VM i Small Group, tror jeg det hedder, hvor der er 7 dansere på scenen. Ja. Og der vandt I også verdensmesterskabet. Ja. Ja. Hvad er forskellen ud over, at man kun er 7 på scenen i forhold til 24? Altså i en Small Group, der laver man selv dansen. Ja. Og altså koreografien, og man bestemmer selv, hvad man har på og sådan noget. Mm. Og man danser ikke til en bestemt sang. Altså du har en bestemt dans, men du danser til... hvad de indsætter på og sådan. Nå, okay. Så har det bare specielle takter, man skal kunne den. Ja. Og så bestemmer man, siger I selv, hvad man har på at tøje så videre og så videre. Og jeg ved, Peter, her hvor I var 24 på scenen, der var der et bestemt tema, og det er trænerne, der har valgt. Det skulle være teen drinking. Hvad var det, det gik ud på? Det gik ud på at vise eller få folk til at tænke lidt over, at unge, de skal holde lidt igen med, hvor meget de drikker, fordi at det kan godt løbe løbsk. Ja. Er det noget, jeg ved, du synes, det var en god idé at have sådan et tema? Men... Ja, jeg synes, det var genialt fundet på, fordi at, det sendte også tankerne i gang på en selv. Så. Ja. Hvad med andre? Synes I også, det var et fantastisk godt tema, eller hvordan har I det med? Ja, altså, man har i hvert fald ikke set det før. Nej, det var anderledes. Ja, nyt og anderledes. Så. Også det med, at vi starter vores opstilling, det starter som sådan en bar. Og sådan noget af de der duller, der kommer ind og sådan... Det var anderledes og sjovt. Mm. Men hvad med selve temaet, det her med, at man skal tænke sig om, når man drikker sådan noget? Betyder det, at nu drikker I slet ikke mere, fordi I har jo stået i front der? Nej, altså man følger vel med. Ja, sådan. Med ungdom. Men selvfølgelig har det da fået en til at tænke sådan. Man holder lidt igen. Sådan. Vi kan da kun råde folk til at lade være. Sådan. Det er også det, vi prøver på. Ja, altså på andre folk på vores alder, som måske ikke dyrker så meget sport, de... Eller måske lidt mere i sig, end hvad vi tænker sådan over, at vi har stævner og træninger, og vi skal have kondi til de forskellige ting og sådan noget. Så vi holder lidt igen. Ja.
Og jeg ved også, at I fejrede sejren med champagne. Ja. Det skal man vel også have lov til, når man nu er blevet verdensmester, ikke? Hvad skal der ske nu? Nu er I verdensmester. Skal I bare træne videre, og så forhåbentlig blive verdensmester igen, eller hvad? Ja, så altså, nu er der dannet et nyt hold. Ja. Et nyt hold. En ny sæson og et nyt hold, og så kan vi kun håbe på det bedste. Ja. Så det er ikke sikkert, at det bliver jer 24 igen, eller hvad? Nej, det er ikke alt det samme. Der er også, fordi vi lige blevet rykket op i voksen, så ved jeg det. Det er noget sværere, fordi der er hver gang i de voksne. Og så er der også kommet nogle af de voksne fra vores danseskole på vores hold. Så. Ja. Vi er blevet blandet sådan, så det er ikke det samme hold. Ja. Okay. Det er en ny verden. Jeg vil i hvert fald ønske held og lykke med det, og så tillykke. Okay, tak skal du have. Tak. Tak. Besøg. Jeg synes, jeg selv.